Olie, kul, gas, sort guld. Mens maskinerne kører, bilerne ræser og kraftværkerne buldrer løs, varmer vi kloden op. Jeg tror ikke på, at vi kan blive ved. Hvornår skal vi sige stop? Er det ikke snart på tide, at vi prøver noget nyt? Ny teknologi, nye idéer, ny energi. Ja, selv gammeldags gas kan man udnytte bedre, hvis man vil. Man har opfundet en måde at fjerne CO2 fra gassen, inden det brændes af. Det betyder, at vi kan bygge gaskraftværker helt uden forurenet skorstensrøg. Alle planter på jorden bruger CO2 som brændstof. Nu har forskerne fået nogle særlige alger til at bruge CO2 til at skabe brint. Brinten kan vi bruge til at skabe strøm, eller vi kan bruge det som brændstof i specielle hydrogenbiler. Produktion af algebrint vil skabe energi, samtidig med at vi renser luften for CO2. Varm luft stiger. Et af verdens mest ambitiøse energiprojekter udnytter denne enkle idé. Et soltårn. Flere 100 meter højt. Luften under et gigantisk drivhus varmes op af solen, buldrer op i røret med stor kraft og driver turbinerne. Et enkelt soltårn producerer ren energi til 500.000 hjem. Naturen er fuld af energi, og naturens kraft er uudtømmelig. Alene solens lys og varme giver på 2 minutter energi nok til hele verden i et helt år. Det er på tide, at vi prøver noget nyt. At vi udnytter mulighederne, naturen giver os. Det betyder, at vi erstatter sort olie og beskidt kul med grøn energi.